Hej, jeg er på live her. Jeg tjekker lige grupperne, om jeg også er på der. Jeg sender både i Body Tools for You og på Præstegårdsiden. Ja. Ja, jeg er på begge steder. Og jer, der lytter med, vil I lige sige, om I kan høre mig. Ja, nu kommer der flere og flere på. Velkommen til. Det bliver så spændende det her. Jeg har glædet mig. Så jeg venter lige lidt til flere lige kan. Der er en, der skriver, jeg kan se og høre dig. Tusind tak. Klart og tydeligt. Tusind tak. Godt. Dejligt. Og hvis I lige gør det, at I skriver jeres navn foran jeres kommentar, fordi jeg streamer igennem StreamYard. Og der kan jeg ikke se jeres navne, medmindre I har sagt ja til, at StreamYard må vise jeres navn. Men ja, dejligt. Velkommen til. Vi skal i gang med en healing, der jeg har kaldt nytidsterapi. Og nogle af jer har måske stiftet bekendtskab med den, fordi jeg har haft solgt nogle lydfiler, hvor jeg har haft forskellige emner oppe, for eksempel fastfrossenhed omkring ubehag og smerter, fastfrossen omkring penge, fastfrossen omkring et piskesmæld eller en hjernerystelse. Og det her handler om, det er et chok, et traume, når vi oplever noget, der er ubehageligt, og vi gerne vil flygte, eller vi gerne vil kæmpe, og vi ikke har mulighed for det, så sætter oplevelsen sig i os som sådan en fastfrossenhed. Og den kan sidde mange forskellige steder i kroppen. Og fastfrossenheden er al den energi, vi skulle have haft brugt til at flygte eller kæmpe. Den bliver så stivnet i vores krop. Og i denne her stivnethed, der er der også en følelse, som vi ikke har haft givet udtryk for. Og der er i denne her terapiform, er der kun 3 følelser. Jeg ved godt, der er et kæmpe spektrum af følelser, men det er enten frygt, angst, sorg eller vrede. Så når jeg beder jer om følelsen, så er det en af de 3, jeg spørger til. Og den her følelse, den sidder også fastfrossen i vores væv. Og når vi har sådan områder i vores krop, der er fastfrossent, både med størknet energi, men også selve følelsen, vi ikke har kunne give udtryk for, så er det ligesom basis for, at vi udvikler ubehag, smerter, ubalancer i vores krop, men også at vi som tiden går, at vi ligesom bliver sådan meget begrænset i vores måde at være på. Ja, så og mange mennesker, mange kan have mange chok og fastfrossenhed siddende i sig, som gør faktisk, at deres krop ser helt stiv ud, og de ser sådan helt låste ud, så alle kan se det på dem. Men mange af os, der sidder der også bare sådan skjult rundt omkring, hvor vi ikke rigtig egentlig er bevidste om, at det er det, der sidder der. Jeg kom i tanke om her lige inden, at jeg gik på, at jeg for mange år siden, da jeg startede med at lære TRE, Tension Release Exercises, som er en serie rysteøvelser, fordi vores krop har en medfødt rysterefleks, at når vi ryster, så beroliger vi vores nervesystem, og så slipper vi oplevelsen. Allerførste gang, at jeg rystede om natten, der drømte jeg, da jeg var lille, og jeg faldt på kælken og slog hul her, så det blødte, og jeg måtte op på skadestuen og blive syet. Og det var en hukommelse, der sad i min krop,
som via de her øvelser blev helet op og slap. Men det her, det er en anden måde, at vi i dag skal hele tingene op på. Når jeg siger, at der både er sådan en fastfrysning, nogen kan også godt opleve, jeg har også lavet en om fastfrossen hjerte. Det var der måske mange af jer, der sagde ja til her ved juletid og få den lydfil. Der kan der både være en af de her følelser, og samtidig er der også det, jeg kalder besværgelser. Hvis vi tager mit eksempel, da jeg var ude i sneen og rushede ned af en bakke og slog min hage, så det, der bliver sagt til en dengang, og det, der ligger nedenunder det usagte, har indflydelse på os. Nu sagde mine forældre det ikke, men de kunne godt have haft en attitude af, du kommer altid til skade, eller hvor er du en klods? Kunne du ikke have set dig for? Enhver kan sige sig selv, man ikke kan kælke på is, eller I kender det måske, at der kan være blevet sagt mange ting til jer. Nogle ting husker vi ikke, men de sidder stadigvæk i os. Og det er det, jeg kalder besværgelser. Fordi når det er, vi har bare hørt dem et par gange, så sætter de sig som en sandhed i os, som noget vi lever efter. Så næste gang for eksempel, når jeg så skulle ud og opleve noget, så sad det måske i mig med, jeg er også en klods, så må jeg passe ekstra meget på, eller jeg er altid så dum, eller et eller andet. Vi kan have hørt så mange ting. Jeg har for eksempel også hørt nogen sige, bare du havde været en dreng, eller der er også den anden version af, du opfører dig som en dreng, når man er en pige og omvendt. Og det sidder også i os som en besværgelse om, jeg har ikke lov til at være en pige, eller jeg har ikke lov til at være feminin, eller jeg har ikke lov til at være maskulin. Er I med mig? Kan I genkende noget af det, jeg siger? Der er lige lidt forsinkelse på herfra, at når I skriver noget, og så til jeg kan se det, så jeg tager lige en kop kaffe, så længe at I må lige give mig en tilbagemelding om det er noget, I kender. Ja, Oda skriver, ja, hun kender det. Dejligt. Godt. Og forhåbentlig i dag, når det her, vi har været igennem den her proces, så vil der være færre besværgelser, som styrer jeres liv. Fordi det er det, de gør. De går ind ubevidst og styrer vores liv, sådan så vi lever et begrænset liv. Og vi er jo en uendelig skabning i en krop, og den her uendelige skabning er vi jo i disse tider ved at integrere mere og mere i vores liv og være denne her uendelige skabning, vores sjæls potentiale mere og mere. Og en del af det er at gøre os fri af alle de her besværgelser, men også alle de her begrænsninger, vi stadigvæk har i kroppen, hvor vi slæber rundt på de her forskellige oplevelser, vi har været igennem, så vi ikke fungerer med lethed. Ja. Så nu vil jeg bede dig om, at du sætter dig eller lægger dig, så du har det rart. Og gerne måske, jeg har sat mig med sådan et dejligt blødt tæppe om mig her, sådan så du oplever, at du er tryg. Du har det dejligt. Så hvis du lige sørger for det. Det første stykke tid har du ikke brug for at svare mig tilbage, men senere må du meget gerne have din mobil, din computer lige i nærheden, sådan så du lige kan svare mig, hvor det er, du er henne.
Og hvis nogen af jer så det, så havde jeg lige lavet et opslag om, at I på forhånd ligesom skulle finde et område, at I gerne ville have en ændring i, som I gerne ville have, at det sted ligesom gik fra at være fastfrossent, gik til at blive blødt og rart, og I havde sluppet oplevelsen. Så er der nogle af jer, der allerede har fundet noget, at I vil arbejde med. Og jeg vil ikke anbefale, at I tager det værste, men at I tager noget, som I alligevel godt kan mærke, det er noget, der dukker op i det daglige, det er noget, der begrænser jer. Så vil I lige byde ind med det. Hvad har I? Som sagt er der lige lidt forsinkelse på her. Så hvad vil I arbejde med? I skal finde noget, at I vil arbejde med. Har I en smerte i jer? En skriver, at hun har aversion mod at spise vildt kød. En skriver tankemøller. Ja, den er lidt speciel, den der aversion mod at spise vildt kød. Dig, der skriver det, har du oplevelsen af, at der er et chok, et traume bag det? Er det noget, du har hukommelse omkring, at du har oplevet noget omkring det? Og Vita skriver, min krop er stagneret, det har sat sig i mit højre ben. Okay, den er fin. Ja. Og sorg er der en, der skriver. Birgit skriver sorg. Ja. Så jeg vil lige give jer 1 minut mere til ligesom at finde et område. Oda skriver, en veninde overfusede mig før jul, og nu skal jeg være sammen med hende i aften. Okay, ja. Ja. Og der er jo det ved det, når vi har sådan nogle oplevelser, så går der tråde tilbage fra tidligere oplevelser også. Det er ligesom de her chok og traumer, de ligesom laver ekoer tilbage, at når vi har oplevet et fra vi var børn af, så er det ligesom, så laver det et eko igen frem i den næste alder ved 9 år, og måske 11 år, 17 år, 20 år, 30 år. Og angst for, at sygdom vender tilbage, skriver Vinnie. Ja. Nu vil jeg bede jer om at tune ind i det, I har valgt. Og kan næsten ikke følge med her. Dig, der skriver omkring det her med vildt kødet. Eventuelt kan du vælge noget andet, men hvis du oplever, at det har noget at gøre med et chok, et traume, så tager du det bare. Vita skriver også, at er meget træt og har været det sidste par år. Ja, okay. Så nu mærker I ind i kroppen, selvom at der er en af jer for eksempel, der har skrevet, at det sidder er stagneret i benet, så lytter alligevel nu ind i jeres krop. Ikke hvad jeres hjerne siger, men I tuner ind i kroppen og siger til jeres krop, vis mig, hvor det her sidder i min krop. Hvor er fastfrossenheden i min krop? Hvor er det, det sidder centralt i min krop? Denne her udfordring, jeg har. For eksempel angsten for, at sygdommen vender tilbage. Hvor sidder den i min krop? Og lige så snart, at I spørger jer selv, så mærk, hvad for en reaktion I har. Ja, du kan spore det tilbage til en oplevelse, du har haft som barn. At du skulle spise, hvad der blev serveret. Så hvor sidder det i din krop, når du bringer det op? At du skulle spise, hvad der blev serveret, Katrine. Og Vita skriver,
er meget træt og har været det sidste par år. Hvor er det centrale er i din krop med denne her træthed? Alt omkring din træthed, hvor sidder det i din krop? Og Oda, det her med veninden, der overfusede dig, hvor sidder det henne i din krop? Og Birgit, din sorg, hvor sidder den i kroppen? Og er det en speciel sorg? Og det med, at kroppen er stagneret og har sat sig i højre ben, og alligevel Vita vil jeg bede dig om at afsøge, hvor sidder det her stagnation henne. Bed jeres krop om at vise jer det. Og Oda skriver i solar plexus. Og I finder simpelthen det område, hvor det sidder. Og når jeg ikke siger noget, så er det allerede, at vi begynder at skabe sådan et fælles rum omkring hinanden af omsorg og kærlighed og nænsomhed for at bringe noget op, som er så sorgfuldt, så frygtsomt, eller måske også med, at der er vrede i tingene, men som også er så ømtåligt. Det var det ord, jeg ledte efter. Og Vita skriver i maven. Ja. Og gå med det første, at I finder, og hvis det er flere steder, at jeres krop viser jer, så tager I et valg og tager det sted, som er det mest centrale. Bare tag et valg. Hvis nu jeg for eksempel både mærkede det her i min bryst og i min mave, jeg mærker meget af det nu her i den her session i min mave, så der er en del af jeg lige mærker nu her i maven. Der er også både en, der har det i solar plexus og i maven. Så tager I bare et valg og vælger det. Og så gør I det, at I lægger jeres hånd på området. Og afsøger det, sådan så I til sidst kun har et par fingre på det her punkt, så I bliver meget specifikke. Hvor sidder det henne? Vi beder jeres kroppe om nu at vise jer, hvor sidder det præcist henne. Hvor sidder det? Og Birgit skriver også i maven. Og så prøver I med jeres fingre og fornemmelsen indefra. Stadigvæk med denne her oplevelse I har. Hvor er det er centralt? Og find det og læg fingerspidserne. Og så begynder I at trække vejret dybt ind i det her område, hvor I bliver ved igennem hele sessionen har I fingerspidserne her, og I bytter ikke over til andre steder. I bliver ved det her, denne her udfordring, denne her fastfrysning, som lige præcis sidder her. Et par fingre på, og tager nogle dybe vejrtrækninger, sådan så I tager en dyb vejrtrækning ind gennem næsen, så I også kan mærke, at maven hæver sig og puster ud igennem munden. Samtidig med, at I mærker jeres berøring på området. Og videre I er trygge lige her og nu. At I er i sikkerhed, det at der er, I har oplevet, er forbi. I er lige her og nu, i tryghed, i sikkerhed. Og I bliver ved. Og så mærker I ind i området her. Er det sorg, der sidder her? Og det vil I kunne mærke ved, at sorgen så kommer op, når jeg spørger. Er det sorg, der sidder her? Er det frygt, der sidder her? Prøv at mærke, om I bliver bange, når jeg spørger, om det er frygt.
Eller er det vrede? Og hvis I kan komme til det uden at miste fokus på jer selv, må I meget gerne skrive, hvilke følelser der er. Og I vælger kun én af dem. Det er kun én af dem, der lige nu kan være til stede i det. Er det sorgen? Er det vreden? Er det angsten? Frygt eller angst? Vita skriver frygt. Ja. Og så mærker I, og Birgit skriver vrede. Ja. I mærker nu. Og Sabine skriver også frygt. I mærker nu både jeres frygt og vrede. Og jer, der har sorg, som ikke har skrevet det. I mærker den følelse, samtidig med at I stadigvæk har fingrene på det centrale punkt, det handler om. Og I trækker vejret dybt. Og Oda skriver, at da vi startede, begyndte hun at græde, men da jeg sagde frygt, så reagerede hun. Jeg tror, du skal gå med sorgen, Oda. Og I bliver ved. I mærker følelsen. I mærker jeres fingre på punktet. Og I trækker vejret dybt. I følger jeres egen rytme. I behøver ikke at følge min vejrtrækning. Nu gør I det, at I ryster området lidt. Hvis nu det var her, jeg holdt, så gør jeg sådan, at jeg ryster lidt. Ligesom at vi vækker det fastfrosne lidt. Samtidig med, du fortsætter din vejrtrækning, og du mærker din følelse. Og du mærker også, at du er helt omsluttet af omsorg og kærlighed, nænsomhed og plads til, at du nu kan frigøre det her fastfrossenhed i din krop, så oplevelsen også slipper, så du bliver fri. Du ryster det lidt. Og nu mærker I igen, I kan stoppe lidt med at ryste. Mærker lidt om, hvor intenst punktet er her. Hvor mange procent intensitet er der? Er det 40, 30, 50, 60, 80, 100? Hvor intenst er det her for dig lige her og nu? Og du fortsætter med at mærke følelsen. Og dine fingre spidser på punktet, som holder mere og mere nu præcis på lige det sted, det handler om. Og med dybe vejrtrækninger. Ikke sådan, så du hyperventilerer. Stille og rolige vejrtrækninger, hvor du går dybt ned i maven. Og selvom at du har en oplevelse, som du fortalte om i starten, knyttet til det her, så vil jeg alligevel bede dig om at åbne op til, hvad der kan komme til dig. Hvor er det, at det her område første gang frøs fast? Hvad ligger der af den oprindelige oplevelse her?
Hvor gammel er du? Og hvis I har overskud til det, så skriv lige jeres alder. Hvor gammel er du? Er det i det her liv? Er det i et tidligere liv? Hvor gammel er du? Og hvis ikke du har overskud til at skrive det, 9 år i det her liv, skriver Oda. Ja, fint, ja. Og hvis ikke du har det klart, Sabine skriver 65. Ja, okay. Ja. Hvis ikke I har et klart år på det, 3 år i dette liv, skriver Vita. Ja. Så bare gå med nogenlunde alderen. Ha' en fornemmelse af, at I er helt små, er I 10-årsalderen, teenager eller I voksne. Og hvad er situationen her? Kommer der en bestemt situation til dig nu her? Denne her følelse du har i dig, den her fornemmelse i kroppen og alderen du har. Hvad er situationen? Og Birgit skriver 57 år. Hvad er situationen? Og du bliver ved med at trække vejret dybt og mærker ikke punktet. Mærker følelsen. Bliver ved. Og når vi giver opmærksomhed, så er det begynder at smelte. Vi ser det. Vi ser dig. Og vi er med dig. Den alder du er nu. Vi er med dig. Vi er der. Vi danner en ring sammen. Og er der for hinanden. Vi er der sammen med dig. Med vores omsorg og kærlighed. Og du er ikke alene om det lige nu. Du er ikke alene, fordi vi er der med vores energi, vores kærlighed og omsorg. Og nu må du meget gerne lytte til, hvad bliver der sagt til dig der? Hvad er der af besværgelser, der bliver sagt til dig? Nu er det kun et eksempel, men hvis det har noget med spisning at gøre, du skal spise alt din mad. Du er for kræsen. Vi kan ikke smide mad ud. Der er børn, der sulter i Afrika. Hvad er din situation? Hvad bliver der sagt til dig? Du må meget gerne skrive det, så vi alle sammen fælles kan slippe alle de her besværgelser. Fordi selvom vi ikke er i samme situationer, så er jeg sikker på, at vi er rigtig mange, der har oplevet mange af de samme besværgelser. Hvad er der blevet sagt til dig? Hvad er det, du hører, de siger til dig? Dem, der er omkring dig, hvad siger de til dig omkring situationen? Så jeg begynder allerede nu, selvom I ikke har skrevet noget, jeg begynder allerede nu at facilitere af alt det, der er blevet sagt til jer, som ligger under den her fastfrysning. Ligger i oplevelsen, at vi stadigvæk holder fast i den, fordi der er blevet sagt noget til os, som vi har taget som en sandhed, som vi stadigvæk lever efter. 10 år, du skal passe på din mor, ja. Det er noget af en besværgelse og et ansvar at have fået på sine skuldre som 10 år. Vil I alle sammen nu slippe den besværgelse? Du skal passe på din mor. Slip den igennem, og jeg får helt kuldegysninger. Ja, det er i venstre side, hvor morsiden er. Slip al den besværgelse om at passe på din mor.
slip den, og I ved, at I slipper så let som, at jeg har en blyant i hånden. Du sætter intentionen om, nej, det skal ikke være en del af mit liv, det skal ikke styre mig indirekte længere, at jeg har fået at vide som 10-årig, at jeg skal passe på min mor. Jeg slipper det nu og sender den væk, og sender al energien i min krop, i min hjerne, de elektriske ladninger, det har dannet i min hjerne omkring den her besværgelse om at skulle passe på sin mor, og fået at vide og taget det som en sandhed, at det er det job du har, at passe på din mor. Slip det, slip den, slip den og slip den. Og Vita skriver, lad mig være. Det kom hurtigt til dig, lad mig være. Og det er ikke helt en besværgelse, men det som kan ligge nedenunder er, måske du ikke har lov til at være dig. Så vil du slippe den besværgelse. Du har ikke lov til at vælge for dig. Du har ikke lov til at vælge for dig. Vi vælger for dig. Vil I slippe den igennem alle tider, virkeligheder og dimensioner. Vi sender den ud og væk og ud og væk. Og du må meget gerne lytte nærmere ind, Vita, om det er sandt, det jeg siger. Slip det ud, det med, at vi ikke har lov til at være dem, vi er. Så vi ligesom har lyst til at sige, lad mig være, væk med jer, jeg skubber jer væk, fordi vi har et pres på os, om at jeg ikke har lov til at vælge mig. Slip det. Og Oda skriver, mellem linjerne blev der sagt, at jeg ikke udfyldte min plads, og man ikke kunne stole på mig. Ja, man kan ikke stole på dig. Vil du slippe den, Oda, og alle andre også, fordi den har vi andre også hørt. Man kan ikke stole på dig. Man kan ikke stole på dig. Alt hvad det er, den har af elektriske ladninger i dig og gemt sig rundt omkring i det fastfrosne andre steder i din krop og i din hjerne og i amygdala som en gammel hukommelse. Den fjerner vi nu og sender ud og væk. Man kan ikke stole på dig. Man kan ikke stole på dig. Kan I høre det? Når det er blevet sagt et par gange, så har vi taget det ind som en sandhed. Nå ja, jeg er jo en, man ikke kan stole på. Så vil I slippe den, vil I slippe den, vil I slippe den. Og det der sker er, at vi faktisk danner nogle situationer, hvor det er, vi får den i hovedet igen. Nå ja, dig kan man ikke stole på. Turde ikke sige fra. Ja, siger Vita. Ja. Og det er, fordi de har haft dannet et energifelt omkring dig, Vita, om, at det ikke er tilladt at sige fra. Du må ikke sige fra. Du må ikke sige, hvad du har brug for. Vil slippe den. Slip den, slip den, slip den. Du har ikke ret til at vælge for dig. Du har ikke ret til at sige, hvad du har brug for. Og slip den, og slip den. Din vilje sidder i min lomme. Den har jeg hørt i hvert fald. Slip den, slip den, slip den. Katrine skriver, hun kan ikke huske, hvad der blev sagt. Det var sorg, der kom frem. Du er forkert, når du ikke kan lide det, vi får at spise. Ja, netop. Du har ikke lov til at vælge din egen mad. Du er kræsen. Slip det, slip det, slip det. Du er bare så kræsen. Du spiser aldrig det, vi andre gerne vil have. Du er forkert, når det er, du ikke vælger at spise det, vi andre spiser. Vi slip dem, slip dem, slip dem. Og jeg tror, vi alle sammen på en eller anden måde kender det. Kan være, det skal formuleres på en anden måde for dig, men energien i det er vi rigtig mange, der kender. Så slip det, slip det, slip det. Og I bliver ved med at mærke det sted, at I har, samtidig med, at jeg hjælper jer med at slippe det. Mærker det sted, som I har udvalgt med et par fingerspidser. Og jeg vil bede jer om nu at mærke efter, hvor intenst er det for dig nu. Det oprindelige, som du startede med. Hvor intenst er det for dig nu? For eksempel med, nu er det meget langt oppe, men med træthed, og
tunghed i benet og oplevelsen med veninden. Var der andet? Det med at skulle spise vildt kød. Ja. Hvor intenst er den oplevelse nu for jer? Er den på 30%, 20%, 10%? Hvor ligger den henne nu? Hvor intenst er den for dig? Og Katrine skriver også, at det smeltede og blev varm. Og det er jo det, der sker undervejs, at fastfrossenheden, den smelter, og selve oplevelsen også smuldrer væk. 10%, siger Vita. Ej, hvor fedt. Tillykke med det. Det er et godt arbejde, du har lavet, Vita. Ja, tillykke med det. Ja. Og vi bringer nu, den er faldet til 25%. Hvor fedt, dejligt. Ja. Og vi gør det, at vi nu, hvis du er komfortabel med engle, så bringer vi nu 2 store engle ind i billedet og er sammen med dig. Sabine skriver 10%, Oda skriver 20%. Ja, dejligt. Et par engle ind, og du står der sammen med den alder du har, som du arbejder med også. Måske holder du hende i hænderne. Måske holder du den 10-årige i hænderne. Den 65-årige i hænderne. Eller du giver hende et knus. Og i det knus, så siger vi til hende, du er så elsket. Du er så holdt af. Og du er god nok. Og du er ikke bare god nok. Du er skøn og dejlig. Og vi holder så meget af dig. Og der er så meget kærlighed til dig. Og englene står omkring jer. Og giver jer omsorg og beskyttelse og nærhed. Og healer jer. Og luk op for at tage imod. Hvor skøn du er, hvor dejlig du er. At du er elsket. Og alle de her besværgelser. Alle de her besværgelser, som du indirekte har levet efter, de smuldrer. Og der er en, der skriver, at da jeg nævnte ordet sorg, begyndte hun at græde. Jeg var 3 år. Jeg kan ikke selv huske det med min mormor, som passede mig. Jeg gik ikke i vuggestue. Faldt død om foran. Jeg har åbenbart forsøgt at få hende til at vågne. Ja. Så virkelig mærk det område, som sidder i dig med den oplevelse om, at din mormor faldt om foran dig, da du var lille og døde. Ja, og jeg kan mærke, at vi alle sammen nu sender omsorg og kærlighed til dig, til at du kan hele og slippe den oplevelse, og måske også den fastfrossenhed omkring, hvordan du så nu kunne overleve, når du var der alene med hende. Og det chok, at hun pludselig var væk. Og vi heler dig sammen i et fælles felt. Og giver dig omsorg og næring. Ja. Og alt det, der kan være besværgelser omkring den oplevelse, som at det er mit job at få min mormor til at leve op igen. Det er mit job at få hende til at komme på benene igen. Vil du slippe den? Og vi kender den måske i forskellige facetter. Slip den, slip den, slip den, slip den. Og igen, vi står stadigvæk med englene og med dig, som den du er i dag, med den mindre udgave af dig.
og giver omsorg og kærlighed og healing og siger, at du er der. Du er der for hende. Hvis der er nogen mænd på, du er der for ham. Du er ikke alene, og du er så elsket. Og der er aldrig noget af alt det her, der har været din skyld. Det har aldrig nogensinde haft noget med dig at gøre. Og det er ikke din skyld. Nu kan du mærke pulsen i solar plexus. Før var du helt anspændt. Okay, ja. Ja. Skriver Oda. Og tag imod den healing og den ro, der nu kommer ind. Og I må gerne stoppe med at trække vejret dybt. I må også godt stoppe med at mærke følelsen intenst. Bare lad det smuldre nu, og lad det hele op. Og mærke, at der kommer det, der kaldes et still point. Og universet går ind og healer os. Og mærk den healing, at jeg sender til hver en af jer. Giver jeg lige præcis den nærhed, den omsorg og kærlighed, som ikke helt var til stede i den oplevelse, som har sat sig fast i jer, som satte sig fast, fordi nu er den slukket. Meget af den er slukket. Og ved, at den er slukket, når vi går tilbage igen og fortæller os gamle ting om gamle traumer, så opstår det igen. Så kalder vi oplevelsen frem i vores krop igen. Men det har slukket nu. Og vi slipper også hukommelsen i amygdala. Amygdala sidder herinde bagved ved tændingerne i hver sin side og har til opgave at samle på alle vores chok og traumer, hvor det er, vi har skulle være parat til at kæmpe eller flygte. Og den gør det, at den forstærker de ting, vi oplever nu her i dag, fordi den har de tidligere hukommelser. Så vi slipper også den elektriske spænding, de elektriske komponenter i amygdala, som har med de her oplevelser at gøre. Vi slipper dem og sender dem ud og væk. Det er ikke nødvendigt længere, at amygdala er så meget på overarbejde, er i så meget alarmberedskab. Vi slipper den, slipper det. Og bevæg dig lidt nu. Bevæg dig lidt sådan så, at ændringerne ligesom kan integreres rundt i din krop og vid. Måske har du ikke sluppet det 100%, men du er godt på vej. Du er godt på vej. Men vores hjerne kan godt gå ind og trigge os og lave ballade. Og vores ego kan også godt finde på at sige, jamen jeg husker jo det stadigvæk så intenst, og det var det og det og det. Og så stopper du dig selv og siger nej, fordi det handler om min krop. Hvis jeg fornemmer, at jeg har fået en lethed nu, en varme, en forløsning, så det er det, der er sket. Så ved, at det er slukket. Meget af det er slukket. Ja. Så hvordan har I det nu? Min solen her, den driller mig lidt. Den er dejlig, men ikke lige i øjnene. Så hvordan har I det?
Dejligt roligt, skriver Oda. Dejligt, skriver Sabine. Skønt. Skønt, skønt, skønt. Og det ville I ikke have, hvis ikke I havde sluppet noget af det. Så vid, at I har sluppet en stor del af det. Det vil ikke længere i fremtiden spænde ben for jer. I har åbnet op for en anderledes måde at være på inden for det område, I har sluppet. Inden for de besværgelser, som vi har haft sluppet, så vil I blive frie og opleve, at I kan tage anderledes valg nu. Ja, er der andre, der vil sige noget? Og hvis ikke I har set det, så nu her den 27. lørdag den 27. og søndag den 28. vil jeg lave denne her form for terapi i 5 sessioner, 3 om lørdagen, 2 om søndagen, hvor I har mulighed for at arbejde på denne her måde, og måske også lidt mere i dybden med hvert enkelt forskellige områder, som jeg bringer frem. Og forløbet koster 495 kroner, og du får en optagelse, hvis der er en af dem, du ikke lige kan være med på. Det er lidt meget at forlange, at I skal kunne være med 5 gange med så kort varsel. Men det har I mulighed for at være med, og jeg tror virkelig, at det bliver en høj energi med masser af kærlighed, omsorg, forløsning og lethed. Vita skriver dejligt, føler en lettelse i benet, kan se, at jeg har haft brug for at kunne trække mig selv væk fra mange. Tak fra mange. Jeg forstår ikke lige helt det sidste. Ja, men noget af det. Ja, dejligt, Vita. Skønt. Og det er det, jeg mener, så kommer der nogle andre indsigter til os. Der kommer en helt anden omsorg til os selv, fordi vi får pludselig tilgang til vores krop. Vi kan ikke tage vare på os selv, når store dele af vores krop er fastfrosset og ikke tilgængeligt. Men når det er, vi løsner det op, slipper det med kærlighed, omsorg, mærker følelserne, slipper besværgelserne, så er det, at vi får tilgang til kroppen og finder ud af, hvad er det egentlig, jeg har brug for. Så hvad har du brug for nu? Og nu snakker jeg til jer alle sammen. Hvad har du brug for nu? Mærk ind i din krop. Hvad vil være skønt og dejligt, måske ligefrem sjovt for dig at vælge at gøre og være nu? Hvad har du brug for? Har I nogen bud på det? Og er der nogen af jer, der allerede ved, om I vil med her på lørdag? Jeg sætter et link ind, sådan så I kan tilmelde jer. Og Oda skriver en middagslur. Ja, det var også sådan en tanke, at jeg selv fik. At en middagslur kunne da være dejligt. Ja, er der andre? Oda vil gerne med, men kan kun 3 gange. Ja, du er meget velkommen alligevel. Også fordi de optagelserne, som det er i dag, kan man jo arbejde med hvad som helst, når det er, at jeg fører jer igennem denne her proces. Sjov, glæde, lethed i kroppen vil vi tage gerne have. Yes. Og konkret, hvad vælger du? En tur i frisk luft. Dejligt, Sabine. Dejligt, dejligt. Og jeg ved ikke, om der er solskin hos jer, men der er lidt sol om bag skyerne her, så det er skønt vejr at gå en tur i. Så I skal have tusind tak for, at I havde tid til her med meget kort varsel at være på. Tak for jeres åbenhed
og jeres bidrag. I må have en skøn dag. Hej for nu.